til den her video. For 3 dage siden, der bestilte jeg en pakke fra Moyou London. Og der stod, da jeg bestilte den, at der ville gå 3-14 hverdage, før den ville komme. Men den er kommet i dag. Det tog 3 dage, så var den her. Den kommer altså fra London. Det var meget hurtigere, end jeg havde troet. Det var gratis levering, hvis man købte for over 100 kroner eller sådan noget lignende. Og det gjorde jeg. Hvis du ikke ved, hvad Moyou London er, så er det nogen, der laver en masse forskellige stempelplader og stempelting. Sådan noget med negle og neglelak. Og ja, jeg blev forelsket i nogle af tingene, så derfor har jeg også købt den. Men jeg synes bare, at vi skal se at få åbnet den her pakke. Pakken. Prøv lige på at åbne den. Jeg bliver nødt til at bruge en saks. Sådan, så er den åben. Og så kommer der nogle ting ud. Der er den her. Og der er den her. Og det var så det. Så lad os se at åbne den her. Og det der nede i er sådan en metal noget, det er sådan en stempelting. Og så er der et hoved, altså den der ting med stempel, der skal sidde i stempeltingen, og en skraber. Og så er der endnu en metal stempelting. Og så er der de plader, jeg bestilte. Der er pænt mange. Jeg bestilte 8 plader, men jeg skal nok vise jer dem lidt mere bagefter. Den anden pose, den skal vi også lige have åbnet. Der er sådan en kasse nede i. Og igen min saks. Der er bobleplast. Så er der 2 stempelhoveder mere til de der skraber noget. Og endnu en skraber. Og så er der sådan en her neglebåndsskubber. Og så er der ellers bare neglelak. Der er en blå, så er der en sort, en lilla, en hvid, en grøn, en lyserød, en gul og en turkis. Altså det er sådan stempelneglelakker, og de er sådan ekstra tykke, så de er gode til stempelpladerne. Så dem bliver jeg lige nødt til også at have nogle af. Og hvis du skulle være i tvivl, så har jeg købt 8 neglelakker og 8 stempelplader. Og så har jeg købt 3 af de der stempel noget, 2 skraber og en neglebåndsskubber. Jeg synes bare, at vi skal starte med at kigge på de her stempelplader. Jeg har købt 2 fra Fashionista-kollektionen, 2 fra Doodles-kollektionen, 1 fra Tropical, 1 fra Rebel-kollektionen, 1 fra Fairytale-kollektionen og 1 fra det der Pro-kollektionen. I Fashionista der købte jeg nummer 11, og den ser sådan ud. Og der købte jeg også nummer 4, som ser sådan ud. I Doodles købte jeg nummer 4, som ser sådan ud. Og så købte jeg nummer 1, som ser sådan ud. I Tropical købte jeg nummer 11, som ser sådan ud. I Rebel købte jeg nummer 1, som ser sådan ud. I Fairytale købte jeg nummer 6, som ser sådan ud. Og i Pro købte jeg nummer 1, som ser sådan ud. Og det var så de stempelplader, som jeg havde købt. Og så skal vi videre til farverne, hvor jeg viser, hvilke farver jeg så har købt. Jeg har købt en hvid, en sort, en blå, en gul, en turkis, en lyserød, en lilla og en grøn neglelak. Og det var så de farver, jeg havde købt, og så videre til de stempelting, jeg har købt.
Og som I kan se, så kom stempeltingene i mange forskellige små poser. Og her er jeg bare ved at pakke dem ud. Og jeg har bare kommet stempelhårene ned i en holder, sådan så det er nemmere at vise jer, hvordan det ser ud og hvordan de føles osv. Og det her, det er den klistrede, og den er rigtig, rigtig blød og klistret, og den er faktisk så klistret, at den havde klistret sig fast til papiret, da jeg skulle tage den ud. Og det her er den ikke klistrede, men den er stadigvæk blød og en lille bitte smule klistret. Og det var så alle de ting, jeg har købt. Og hvis I gerne vil se, hvordan jeg bruger tingene, så skal jeg nok lave nogle videoer senere. Hej! Hvis du synes godt om min video, så like, subscribe og del. Og hvis du har en idé til, hvilken video jeg skal lave næste gang, så skriv det i kommentaren. Find mig på Facebook og Instagram.